Hej alle sammen. Hvad så? Nyder I det gode vejr derude? Ja, i dag der har jeg været til eksamen, og det er totalt meget røv. Det er sådan noget matematik, når jeg falder ikke en skid. Og så også fordi de er involveret sådan noget sport indenover, og ja, jeg dyrker ikke sport, og jeg kan aldrig interessere mig overhovedet ikke på nogen måde. Så det var totalt røv, og så opgaven det var matematik. Ja, hold op, hvor jeg sidder og røvler, hva'? Ja, i aften der skal jeg sammen med Sabrina, en af mine gode veninder, ikke hende fra bloggen. Og vi skal i byen. Jeg har ikke været i byen siden vores indflytterfest den 4. Og det er bare ligesom sådan rigtig lang tid siden i hvert fald. Ja, ellers så sidder jeg bare og slapper af. Nævler han er taget op til sin storebror. Så der, jeg tuller bare rundt og hører musik og har det mega sjovt. Ja, eller jeg hygger mig i hvert fald, men det er nogle fejl. Ej, ja. Nej, jeg tror faktisk ikke rigtig, jeg har det helt stort at fortælle jer. Jeg er stadigvæk ikke færdig med vores karnevalskostymer. Der er kun 2 dage til. Det er virkelig noget crap. Fuck, hvor jeg er doven. Det er nok den eneste undskyldning, jeg sådan lige har. Det er, nej, jeg har faktisk ikke nogen undskyldning. Ja. Ej, ja, jeg ved sgu ikke rigtigt. Jeg har faktisk ikke noget at sige. Jeg har bare sat røven. Ja. Men, ja. Kender ikke det der, man sætter sig foran kameraet, og det er bare lige, hvad man skal sige. Og så tænder man, og så siger det. Og så er man bare helt blank. Ja. Det kunne være fedt, hvis I gad at skrive, hvis der er noget, I gerne vil vide, eller et eller andet, fordi så havde jeg noget at snakke om. Så ja, men jeg tror, jeg vil skrive. Vi ses.